Hvad så der alle sammen, og velkommen tilbage til noget Farm Simulator 2017 inde på Goldcrest. Hvad er det, jeg laver? Valley, og som I kan se, er vi i gang igen. Vi skal til at høste vores dejlige majsmark her. Og som I kan se, så er der også allerede klar derovre. Så vi skal høste en hel del i den her episode, og inden vi starter, så vil jeg bare sige, at der kommer ikke jeg skal ikke filme multiplayer i dag, og I må undskylde min stemme, men jeg har fået rigtig ondt i halsen, og jeg ved literally ikke, hvad det er. Så I må undskylde, hvis jeg er lidt hæs, men jeg håber, I kan overleve med det. Det må jeg sgu lige undskylde. Fik jeg slukket for den her? Nej, det gør jeg ikke. Vi slukker den lige. Den her skal bare have lov til at køre der, fordi vi skal lige have harvet det sidste op på den her frække mark her engang. Så, og så ellers så vil der komme noget, der vil komme multiplayer ud på lørdag. Og så vil der komme resten, der vil komme noget mere Cobra Park Farm ud, og så vil der komme et par episoder herinde fra os. Men der kommer lidt mere Cobra Park Farm ud i morgen. Og fredag, der kommer måske noget, ja, der kommer nok også Cobra Park Farm ud, eller Goldcrest Valley, det ved jeg ikke lige 100% endnu. Men lørdag, der kommer i hvert fald multiplayer ud, kan jeg sige med det samme. Så ja, så you know that. Og måske, goddammit, jeg har skudt tiden helt op. Og ved du hvad, så jeg er så bange for alt det her, ja, så skruer vi bare tiden op, fordi så bliver det alligevel morgen. Jeg er mest for at køre, når det er morgen, fordi jeg hader seriøst at køre, når det er sådan en aften her. Jeg synes lyset, det er bare, lorte, jeg hader det lys. Det minder mig om død, mand. Jeg ved ikke, hvad det er, der bare tænder, trigger min hjerne fuldstændig, men det er i hvert fald ikke godt, ifølge mig. Så, men jeg har prøvet at sætte min mikrofon her, og det virker som om lyden er blevet en lille smule bedre, eller den ikke er sådan her meget høj og irriterende. Så derfor så har jeg rykket den lidt herhen af, just til jer, der tænker, hvorfor fanden den er midt i mit ansigt. Og det regner jeg med, at I nok kan overleve, så det er vel fint. Så ser det også mere sådan ud, som om jeg sidder inde i sådan et area, hvor der bare er totalt kablet overalt, og alt er bare totalt mess. Studieagtigt med tromsæt i baggrunden og det hele, mand. Det ser mega prot ud, svæver. Så, hvorfor gør jeg det her? Det var utroligt cringe. Så, nå. Men så er vi egentlig snart, så er vi done med at have den her mark, og så tror jeg, vi smider maskineriet her over på de små marker, fordi jeg ved ikke lige, jeg tror den lille traktor, den kan nok godt lige trække vognen dernede, og som I kan se, den kører bare der. Så vi skal i hvert fald have en del mere solsikker, fordi så kan vi få solgt det til en ok pris, fordi det går egentlig for en meget, en nogenlunde pris. Det er ikke det, du tjener mest på, men det er okay. Så let's just drive here. Boom. Så perfekt. Så det er bare chill. Måske skulle man sætte noget radio på, eller nej, fordi så bliver man sikkert copyrightet, eller det kan jeg sgu ikke huske, man gør. Så, look at that beast machine right there. Det var, at man skulle tage et screen her. Det ser sgu da rimelig blæret ud, når man kører by night. Og jeg tror lige, jeg fik fået en achievement mere, på grund af at stå det der. Det er helt vildt, så hæs jeg er i dag. Det er da godt nok underligt. I'm just getting scared. Så nå, lad os se her. Er det bare mig, eller? Nå. Jeg synes, den kører lidt langsomt, den her traktor. Eller var det bare mig, der ikke trykkede knappen ordentligt ned? Eller er det bare den her hav, der er meget tung? Det er et meget godt spørgsmål. Lad os se her. Jeg tror bare, det var havnen. Nå. Og så skal vi herover på de andre marker en gang. Så lad os gøre det. Forbi det flotte hus der. Oh yeah. Og så, nej. Prøv at se. Nu har jeg næsten ingen penge tilbage. Vehicle running costs. Nu skal vi til at tjene nogle penge, ellers så er vi fucked. Så lad os se her. Men det er bare, jeg venter på det rette moment til at gøre det. Så hvad vi gør her en gang. Jeg tror, vi sætter workeren til at køre her. Og så grabber vi vores dejlige maskine her. Og kører selv. Så skal vi bare aim for the hole. In the middle, ikke? Altså, hvis I forstår, hvad jeg mener.
det var ikke sjovt. Så. Nå, men lad os se, vi får da okay ud af det her. Jeg tror i hvert fald, vi får nok en del på den her mark, håber jeg. Så. Lad os se, vi får da faktisk utrolig meget på den her mark. Det har jeg ikke regnet med. Det er jo også hurtigt, når den her majtasker, den kan jo, i hvert fald med det her skærbord, den høster godt nok hurtigt, så det går pretty fast med at få høstet sådan en mark her. Så det er jo fantastisk. Ah, crap. Lidt skæv der. Hvor skæv kan køre ud, vi kan køre her. Så. Men vi skal bare, når den her mark er høstet her, så tror jeg, at vi begynder så småt at sælge noget. Det kommer så meget stærkt an på priserne, ikke? Men vi kan i hvert fald få solgt en del, tror jeg. Åh, crap. Så lad os se her. Så skal vi nok lige have tømt den her en gang. Åh, crap. Der. Lad os se, om vores lille traktor her kan trække. Den kunne godt trække før, men som vi kan se. Åh, den er sgu lidt tung, den her vogn. Den kan godt accelerere en lille smule her. Så. Jeg tror bare ikke lige, at helt den er beregnet til at køre med så stort læs her bagpå. Og specielt ikke, når den er fyldt op. Tror jeg sgu ikke. Nå. Nu er det også ved at blive morgen igen. Dejligt. Så lad os køre herhen og få tømt den en gang. Lad os se her. Bum. Gonna grab you niggas. Ej, se, der sagde jeg det. Det ord må man ikke sige. Jeg fortryder, at jeg har sagt det i nogle videoer. That's not so good. Hvor meget af det her fiddelihut har vi egentlig? Ah, goddammit, se, priserne er faldet lidt her. Nå, ja, okay. Er du sindssygt, priserne er faldet på canola. Og priserne er stedet rimelig meget der. Nå. Vi skal i hvert fald... Ej, vi skal i hvert fald... Vi har til Palais Solsikker der. Det er meget godt. Nå. Lad os få fyret op under The Beast igen her. Så. Skal jeg bare høstes. Nå se, det er så fedt. Man kan køre så hurtigt med den her majtasker med sådan en skærbord her. Så er det bare at høstes. Jeg ved godt, der er en eller anden cheat eller noget, hvor man kan cheat sådan så majtaskerne kører ekstremt hurtigt. Jeg kan bare ikke huske, hvordan det er, man gør det. Der er et eller andet med, at man trykker et eller andet bla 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 på tastaturet, og så kan man køre hurtigt. Eller man holder et eller andet inde, og så kan man køre hurtigt. Hvad er det, man trykker på? Hov, hvad laver jeg? Jeg stoppede maskinen. Det var ikke meningen. Så. Jeg synes godt nok, jeg har kørt lige her på det sidste. Så. Det var sarkastisk. Det var sarkastisk, bare roligt. Nå, lad os se her, om den her frække modtasker, den lige kan tage dig helt en gang her. Så. This is looking pretty nice. Så, lad os se her. Og nå jo, i morgen, der kommer minibike, der begynder jeg på minibike-projektet igen. Så der kommer nok noget ud i weekenden, og til, nå ja, det er kraftigt med lang tid siden, jeg har set fra minibiken. I ved overhovedet ikke, hvordan den ser ud nu, fordi jeg fik ikke optaget på gangen. Men der er jo hjul på at styre det hele nu, så det bliver spændende for jer at se en gang. Så er vi almost done med marken her. Hvad er det, jeg laver lige nu? Sådan der, perfekt. Spørgsmålet er så bare, hvad det er, vi skal så de næste gange, vi skal høste her. Det er et very good spørgsmål. Og hvad fanden er det, vi har sået over for den mark der? Sig til mig, at det ikke er noget crap. Åh, okay, det er soybeans. Så går det sgu nok. Vores dejlige majtasker. Bum. Lad os se. Nu kommer vi herop, og så tror jeg bare, vi...
Vi skal jo egentlig ned på gården, så vi kører bare dernede af nu. Lad os lige tørre herned og så sætte vores skærbord. Så er vi bare good to go. Nå, vi får lavet en del i det mindste. Det er da meget godt at se. Vi skal også have købt, jeg gerne have købt sådan en lade mere derovre. Det er i hvert fald planen, at vi skal have gjort det. Så. Så skulle jeg have et billede her. Perfekt, mand. Så skal den her bare herop på. Jeg ved ikke rigtigt, om vi skulle have ordnet den, spullet den først, men ved du hvad, det går nok. Den står ikke særlig godt der. Åh, det går nok. Lad os se. Så skal den her ud. Bum. Og den her, den er næsten færdig her. Og tager vi lige den her og kører ned. Fordi jeg tror, vi bliver nødt til at gøre det, at vi sætter den store traktor til at have markerne færdigt deroppe i den del, fordi det er den traktor, der har flest heste til at kunne klare jobbet. Og så når det er gjort, så bytter vi den ud med en stor vogn her. Og så sætter vi den her på en lille såmaskine. Så det er planen. Så. I just want to be a rockstar. Så. Det er da godt nok også ved at være en noget beskidt det der. What the hell? Er der bare sunket der? Ah, lol. Nå, lad os se. Biro 10 år stille, mand! Kan I høre det? Kan I høre det? Lad os se. Biro! Hvad var det? Nu stoppede han. Spasser hun. Okay, han er seriøst ikke færdig endnu. Prøv at se, det der, ikke? Det er kun på grund af, når der kommer en person gående udenfor. Er I klar til at få ham til at tige stille? Viggo! Sådan der. Så man får en hund til at tige stille. Jeg tror sikkert, at det er sådan lidt af jeres first impression. Det er bare, at det er sådan en lortehund, der bare blev opdraget mega lort. Det er han også. Det er også fordi, han er blevet totalt psyket ned af mig og min far. Så, nej, men han er sgu en good dog, bortset fra, når han gør mega meget. Så lad os se her. Bum, og så lad os. Nej, det er den her, der skal foldes ud, og ikke mig, der skal foldes sammen. Er I klar? It's long time. Det er lang tid siden, vi har høstet her. Den får lov til at høste, og så kører vi den her over på næste mark imens. Så. Du kan... Åh, den er misset en lille smule der. Ej, ved du hvad, det går nok sådan nogle små ting der, det kan jeg godt leve med. Hvad lavede jeg? Nå, lad os se. Nu tøffer vi ud her. Bum. Her, og look at this. Gonna drive in langs in here, and we're gonna vende the machine her. Og så sætter vi worker på igen, fordi... Because we can. Og så grabber vi lige den her en gang, inden den kører videre, så stopper vi den lige. Jeg skal lige have fyret op under den her, og så skal vi lige op og have tømt den en gang. Det er helt utroligt, at den kan trække her. Ja. Det er mindst, så kan den finde ud af, at den kan trække vognen, så det er jo fint. Og den trækker den faktisk okay. Jeg synes faktisk, at den her traktor, den har sgu rimelig mange heste. Den kan sagtens trække det her. Nå, nok ikke op af de allerstejeste bakker, er det nok ikke den bedste traktor at bruge, men lad os se her. Lad os
Så perfekt. Man skulle sgu også lige have et screenshot der. Det kunne også være, at jeg skulle have en lade her. Ej, jeg skal nok ikke have så mange lader. Nu ved jeg ikke, hvad jeg skal bruge dem til. Så. Whoop. Okay, ah. Jeg synes faktisk, at den her marken er blevet så meget godt, selvom det har været workeren, der har gjort det. Så. Lad os lige se her. Og den kører bare her. Hvor mange baner skal der til der? Der skal vel 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Åh, der skal bare baner dertil. Det gider jeg sgu ikke at tælle. Start. Så. Ved du hvad vi gør? We're gonna drive this way. Over here. Se, nu går det lidt langsommere, fordi vi kører med sådan noget her. Men det går jo. Det går jo nok. Men jeg tror vi gør noget vi aldrig har gjort, for vi kører faktisk i ring på marken. Tror jeg. Vi tager lige en runde rundt på marken. Jeg tror vi gør det, fordi det har vi aldrig sådan rigtig gjort før. Gonna try that. Så. Det var måske en lille smule close det der. Så. Bum. Bumpity bum. Prøv at se. Vores pokehal batter der, der bare med det hele. Lol. Ja. Det er bare halmballer, vi aldrig har brugt. Presset dem. Købte en halmballpresser, og så bare gav no fucks. Prøv at kigge. Bare, jeg ved engang, hvorfor vi købte dem. Jeg havde planer om at have dyr. Men det blev så aldrig til noget. Nå, lad os se. Så kommer vi til det her åndssvagt belortede stykke her. Som man literally næsten ikke kan køre på. I hvert fald ikke med en majtasker, med sådan et bredt skærbord her. Prøv at kigge. So realistic. Next level. Can handle this. Så. Boom. Look at that. Perfect cut. Ej, det ved jeg ikke. Wow, hvad fanden. Åh, der var sådan lidt bump mere. Vi kan nok godt lide, vi kan tage marken hele en tur hele vejen rundt der, mand. Det er jo perfekt. Og jeg har da godt nok en irriterende stemme lige nu, synes jeg. Så, mand. Perfekt. Går sgu godt nu. Vi får høstet en del i hvert fald. Kralder med dig. Så. Lad os se her. Skal jeg for jeres skyld, vi slukker ikke maskinen, fordi det kan I godt lide, når jeg gør det. Jeg ved ikke, om det er der bliver totalt tændt, eller hvad sådan noget hedder. Mm-hmm. Så. Nå, vi får da i mindste høste en del, den er meget godt. Så. Ved du hvad vi gør, når vi kommer derover, så tager vi marken tværs ind over der, hele vejen over. Det tror jeg, vi gør. Det kunne være nice. Bare for at prøve noget nyt. Så. Vi kommer så en bane rundt. Næsten, ja. En bane rundt der. Det er de der 50%. Nå. Vi får da. Jeg tror vi kommer til at tjene godt med penge. Og det her, det blev høstet. Hvis du spørger mig. Sådan en rigtig penge. Fildt ud der, ikke? Så. Og det passer fint med tiden, vi lige kan få kørt en bane her, og så er det bare perfect El Gigando, El Gimundo, next level, man. Oh, that's some next level cancer. Så, lad os se her. Laver vi den her. Boom. Så, perfect. Look at that. Shit, that's some pretty crazy noise. Og så siger vi BOOM. Nå. Lad os se hvor langt den nåede, den er næsten færdig. Nå, men i hvert fald så vil jeg sige tusind tak fordi I så med.
Og så ses vi i næste episode. Husk at like og subscribe på Skot på selv. Det er en meget farlig verden, vi lever i. Så, og multiplayer på søndag. Multiplayer bliver optaget i morgen eller fredag. På Skot på selv. Vi ses meget snart. Og hej hej.